Velkommen til alle sammen til endnu en video, og velkommen til Draft Challenge, som simpelthen er tilbage på kanalen. Finally! Jeg havde stor succes med det i FIFA 19, slut FIFA 19 og lavede Draft Challenge hen over sommeren, og det tænker jeg selvfølgelig, vi bringer tilbage igen. Så jeg spurgte på Twitter, hvilket Draft Challenge I gerne vil se, og der popper en op, som sagde, at flere skills er simpelthen de spillere, du skal tage, så det er det, vi gør i dag, så hygger vi med det forhåbentlig. Og hvis I gerne vil se flere Draft Challenge i fremtiden, så selvfølgelig smid et like og subscribe, og skriv en kommentar for, hvilket Draft Challenge vi skal lave. Så ja, lad os komme ind til det. Vi har draften klar her, og vi får selvfølgelig lov at vælge formation. Jeg tænker 4-3-3 offensiv vil være den mest skillfulde formation at tage. Så det bliver meget easy at vælge her. Det er jo bare, hvem vi får mulighed for at kunne vælge. Så vi kigger ind i bare her. Skills 4-3-3-5 og 5. Okay, 5-5 Zelensky. Så vi tager selvfølgelig Zelensky her. Spændende kort faktisk at få. Wow, han så god. Angriber. Vi skal selvfølgelig have en god angriber. Og det... Ja. Venstre wing. Vi skal selvfølgelig have en god venstre... Hvad der foregår? Fire wing, come on. lad os lige få en lidt bedre start. Se, det ser bedre ud der. Vi har i hvert fald en på 5 i Garincha, og de andre er selvfølgelig mindre. Så Garincha rører ind på holdet, det er ikke et dumt pool overhovedet. En 10'er, hvem skal vi have? Zidane? Simpelthen Maradona, jeg tror det bliver... 5-5 er han jo. Jeg tror faktisk, han var 4 skills. Men ja, så tager vi selvfølgelig Zidane, som er 5-5. Jeg vidste faktisk ikke, han var 5-5. Det tror jeg ikke. Eller, jeg har ikke spillet FIFA i lang tid. Altså, jeg er retired siden af i Superligaen og stopper, så det er nok derfor. Lad os springe videre til den næste og se, hvad vi får her. Vi får 3, 4, 5 og 4 og 4. Så det bliver selvfølgelig Pogba, vi skal ind på holdet her. Som også giver strongling til Zidane, så det er ikke helt dumt overhovedet. Venstreback, lad os se, hvad vi får her. Så der er jo ikke særlig mange skills at arbejde med her som sådan. Så vi har faktisk en del muligheder. Robertson kunne ryge ind, Jordi Alba kunne ryge ind. Jeg tænker, det vil give mest mening at tage en Robertson for at være ærlig. Bare for at køre noget Premier League, to be honest. Men ja, lad os se. Ramos får vi her. Jeg tror faktisk, han er 3. 2, 2, 2 og 2. Så det er selvfølgelig bare Ramos, vi tager. Ikke så mange måler. Så skulle vi måske have taget Jordi Alba. Det havde virkelig givet strong. Det skulle jeg jo lige ikke for det. Næste spiller her. Vi får Ferdinand. Men spørgsmålet er, om han er god nok i forhold. Han har 3 skills. Okay. Jamen, det er jo faktisk en kæmpe game changer. Fair. Jamen, så har vi jo styr på forsvar, kan man sige. Det kan vi ikke rigtig klage over. Som sådan. 2 skills. 3, 3, 3 og 3. Så det sidste der har vi sådan lidt valgfri muligheder. Og jeg tænker, vi tager en... Ja, yeah, trend ikke, vil det ikke give mest mening, eller hvad, prøv lige at hvis der vi... Nej, der er ikke nogen fra den spanske liga, eller kunne man også bare tage en Kyle Walker selvfølgelig. Vi tager en Kyle Walker, nej, men han var 2 skills jo, så det kan vi jo ikke. Vi tager trend, han har 3 skills trods alt, så det har vi får lov at tage. Målmandsposten, hvad har vi her godt med? Ja, yeah, det skal jo nok blive bare spændende der, om der er noget overhovedet. 1-1-1-1 og 1 selvfølgelig, nå. Så har vi selvfølgelig bare en Jens Lehmann, tænker jeg, fordi, why not? Okay, næste spiller her, kan vi få noget bedre? Vi får faktisk Max Aarons, 60 stjerner i skills, og de andre, nej, vi får sgu ham her, Corona her, ja, okay. Det var et dårligt out of context tidspunkt, synes jeg godt nok, men fair nok. For Corona, det er fint, men hvad mener jeg? Altså, kom over, stop nu. Okay, 3, 4, 4, 4 og 5-5 selvfølgelig for Mkhitaryan. Jeg vidste ikke, de der kort, de var 5-5 i alt, men det ser sgu lækkert nok ud. Mkhitaryan tidligere også, der spiller nu, så det er ikke dumt. Vi får Dinho, selvfølgelig skal man have Dinho. Når man laver en skill challenge, så skal man da have Dinho på sit hold. Det kan der ikke være nogen tvivl om. Han rører straight away ind på holdet, lækkert at se. Man mangler bare nogle bedre angriber, for at være ærlig, og det kunne vi få her i Martial. 4, 4, 4 og 4. Så alle er 4. Så vi tager Martial, tænker jeg umiddelbart. Bare for at få en lidt bedre striker end heroppe til at starte med. Og så mangler vi altså bare én position at ændre på, så vil jeg faktisk være okay tilfreds. Fuck selvspiller. Vi gider ikke tjekke selvspiller, okay? Carlos Tevez simpelthen. Der er også en mande. 4, 4, 4, 4. Jamen, så giver det jo mest mere at tage med det, fordi så får vi længes derude. Og bum, så holder faktisk godt og vel fuldendt, vil jeg sige. Så mangler vi egentlig bare at få de sidste positioner på plads. Igen, det her, det er sådan lidt... Jeg kommer ikke til at bruge spilleren, så hvorfor tjekke? Nå, lad os tjekke her. Sancho får vi selvfølgelig. Men der kan jeg sige på forhånd, han har 5 stjerne skills, så det er jo meget lækkert. Nå, næste. Jeg tror, det er anden sidste nu. Carlos Alberto er blandt andet. 3, 4, 5, 3 og 3. Okay, jamen, så det bliver selvfølgelig... Coutinho! Sidste spiller på holdet på den her skill chance. Der kommer en Ronaldo blandt andet. Det er ikke dumt som sådan... Så ja, vi får selvfølgelig valget. Hvorfor er det overhovedet, jeg tjekker? Altså, hvis det er, at han er 5 stjerner, så er der jo ingen andre, der kan overgå ham. Så vi tager selvfølgelig Ronaldo. Der skal være plads til en Ronaldo her på bænken. Sancho kan også ryge på bænken, vil vi ikke have noget imod. Og ja, så har vi egentlig holdet her. Spændende hold. Gode spillere, hister her. Så det kan vi lige, jeg tror lige, at bytte rundt på de her to, for at være ærlig. Det vil give mest mening, synes jeg selv. Ja, ikke så meget at sige. Lad os lige få ordnet en træner, og så skal vi ind og spille en draft. Jeg har ikke spillet meget FIFA PT, så det er ikke fordi, at folk
I burde sætte mega meget forventninger på, at jeg vinder den her draft, men jeg giver det forsøg, så må vi se, om jeg har tabt suten helt, eller hvad jeg har. Første kamp for Matt, han har spillet Nokia. What? Hvad? Ej, hvordan kan man have så mange icons? Det er ulækkert. Det er jo direkte ulækkert. Jeg tror, jeg har spillet sammenlagt, hvad har jeg spillet? 20 VL-kamp over de sidste 2 uger, eller sådan noget, så... Det er ikke meget træning, der kommer fra Mads side af, men jeg kan heller ikke bruge FIFA 20 til så meget mere. Så vi nyder ferien med Football Manager, og så laver vi selvfølgelig content, som forhåbentlig, det kan I se nu. Nu skal vi ud og skille, vi skal have det sjovt, og forhåbentlig kan holdet perform. Og Martial er sted, der prøver han at læse, men vi gør det til 1-0. Martial gør det, let's go, så vi får han. Ikke skille mod, jeg har fandme prøvet at lave mange skillsats til starten. Det fungerer bare ikke rigtigt. Altså det, jeg har lige glemt, at jeg sad og spillede FIFA 20. Mø. Kæmpe fejl af ham igen. Og så er vi afsted. Kan vi gøre noget ved det? Vi lægger den der, og vi sætter den ind. 2-0 med Dinho selvfølgelig. Man kan ikke lave en skill challenge uden at score med Dinho. Så det er ikke sådan, det fungerer. Ja, så er der plads. Jeg prøver at chip, når vi læser den. Selvfølgelig gør vi det på toppen. Sidste chance er en pause. Kan vi få mulighed? Men stikker afsted. Videre. Der. Og vi gør den der. Hvor er det ærgerligt. Pause 2-0. Vi tager det da gerne. Altså, vi sidder i juli måned, og har man så sveder. Fuldstændig. Men altså, vi tager det. Vi får 2-0, og det er trods alt det vigtigste. Nå, 49 minutter. Jeg tænker jo, at vi lige skal endnu en 5-stjerne skiller ind. Så Cristiano Ronaldo ind på toppen, og så burde vi være flyvende. Wow. Nej. Lidt heldigt, men vi tager det. Altså, ham her står for dybt. Og der står 3-0. Går nu op og pres på, når jeg har bolden. Det er derfor, jeg har så meget boldbesiddet. Altså, han går aldrig op og presser. Jeg kan ikke gøre noget andet, jo. Vi får et raid squid. Han kan ikke klare det. Med skill og gang kunne han ikke klare. Og vi vinder 3-0, og vi er videre til næste runde. Så det er jo lun nok. Jamen, så tabte jeg ikke første runde. Det var altid noget. Okay, næste kamp. Nu bliver det tough, okay? Det er kvartfinale der skal fokus nu fra starten af. Og så er vi klar. Hvad ved jeg? Vi møder Zidane, Henry, Aubameyang. Okay, fan, lidt med noget Arsenal-due deroppe. Stabilt hold, men vi... Skillerkongen her, okay? Vi tager det med stil. Bolasie flækket virker stadig i FIFA 20. Let's go. 1-0 Zidane. Kom nu. Og så skal vi lige... Nu skal vi have Ronaldo ind. Han skal lige ind i stedet for Martial. Det er lidt... Det gør det lige en anelse sjovere end 5-stjerne deroppe. Hvad mener jeg? Sådan der. Lige en 5-stjerne skiller. Det har vi brug for. Dinho. Ronaldo. Nej, stolpen. Hvor er det ærgerligt. Godt lov. Dinho, nej, hvordan kan det ikke ramme den bedre? Pause 1-0, vi har skabt gode chancer, det ser fint ud så far. I hvert fald også målet, det var også decent. Jeg nåede ikke trække den. Goddammit. Nej, hvor er det tæt på en tarpen. Sted, man er afsted. Dinho. Ronaldo. Hvordan brænder han? Ej, så sweater han den. Kvarterer igen, og så sweater han. Hårde tider. Ej, hvad laver han? Jeg kvarterer igen. Vi er presset. Vi er faktisk presset nu. Hårde tider, men sådan noget. Det. Måske lave nogle subs, det vil nok være smart at gøre. For sådan noget Mkhitaryan og lidt af hvert. I stedet for ham er Zielinski her, for eksempel. Det vil være meget lækkert. Sancho må også gerne komme ind lige lidt hurtigt ud på kanten. Det har vi her lavet. Eller det har vi brug for lige her til sidst. Nej, stolpen! Nej, ikke gøren! Nej, jeg sætter dem så meget af! Mads, nu må vi heller ikke vinde hårde tider. Han gør det, man! Kom nu! Let's go! Først vil vi clutch op. Så er det ekstra tid nu. Fuck, jeg skal spille mere FIFA nu. Hårde tider, altså. Miki! Nej, hvordan kan jeg ikke score på den der? Oh my god. Backspillet, Miki. Mere, du er en af dem, der faktisk har energi på holdet, jo. Og med at løbe. Ronaldo! Rammer stå.
Altså, det er jo crazy der. Det er jo flere gange, jeg har på stolpe i den gang. Og så viser jeg også et frit bål. Altså, hvad fanden? Åh, oh, shit. Den sweater han igen, mand. Hvad er det her for en sweaty spiller, jeg møder? Jeg forstår det ikke. Åh, oh, nu har vi 3 minutter til at score mål. Åh, oh, det er svedigt. Det er for svedigt igen. Vi skal til at clutch op. Ej, har jeg haft holdpres på hele tiden? Fuck. Okay. Vi spiller de done. Hvor tid er kommet og går. Vi må tage nederlaget der. Det var... Fuck, hvor det ringe. Men vi fik lavet nogle gode mål. Jeg er faktisk tilfreds. Jeg føler faktisk, at jeg fik leveret nogle gode skillmål. Og det er faktisk... I forhold til det 24 i hvert fald, så tænker jeg, at det var sådan, det var nogen, vi fik nogle fine chancer lidt vist der, så det var bare fint. Så vi tager det gerne, så kan vi altid forbedre os til næste draft chance, så har vi nok ud fra nu. Så i den første draft chance, vi lavede hen over sommeren her, der nåede vi til kvartfinalen. Så må vi jo se, hvad vi gør de andre gange. Så skriv en kommentar for, hvilke andre draft chance vi skal lave. Jeg gider ikke til at åbne de her pakker for jer, fordi det, I kan jo godt se, det er jo spildetid, ikke? Tak fordi I har så været kæmpe for os. Jeg håber, I kunne lide den draft challenge video. Jeg synes faktisk, det var sjovt at optage. Og i forhold til, at jeg bare er gået helt på FIFA sommerferie, i forhold til at spille competitive i hvert fald, så var det faktisk pisse hyggeligt at lave. Så håber, I vil se mere af det i hvert fald. Smid et like, subscribe hvis I er nye, og ellers rigtig meget at sige, vi ses selvfølgelig i næste video. Hej!